Jesper Skibby. Allan Olsen. Thomas Mørk. Niels Olsen. Alberte Vinding. Line Baum Danielsen. De kan alle sammen huske mindst én fra klassen. Og nu skal de til fest. Se med fra den 10. september. TV2 og Edith præsenterer den store klassefest. Her er et par klip fra TV2 i morgenaften. Hvor længe har du været klassenspedaler? Det har været i 3 år. Gæt med Puk Elgård, hvem der er hvem og hvad. Så har jeg en mælkemaskine. Ja, ligesom sådan en push-up? Eller, altså. Ja, nej, det kan man ikke lige sige. Det er ikke lige helt noget, der er sammenlignet med det. Så må I gerne stemme derovre. Og de må gerne gætte med. Og bagefter, så kan de jo prøve at gætte, om hun har myrdet sin far. I'm a lawyer, Robinson. Are you a good lawyer, Charlie? I used to be. Altid solide Brian Dennehy har denne gang også både skrevet og instrueret kriminaldramaet En skygge af tvivl. For den advokat, han spiller, bliver tvivlens skygge større og større. Right, check it out. Get back to Se med 2035. Og efter gættelejen, hvem er hvem, og krimien med Brian Dennehy, er Claus Elgaard klar med en ny gang lige på Sport 22.10. Den nye Star Wars-film er nok årets mest foromtalte filmpremiere, og medlemmerne af den verdensomspændende Star Wars-kult har i dagevis belejret biografernes billetkontorer. TV2 har været i London og mødt folkene bag storfilmen.